Ja, her var vores nye laserapparat. En laser, der går i dybden. Det vil sige, at vi kan laserbehandle et stort område på meget kort tid og effektivt. Og jeg vil lige vise jer, hvordan vi laserbehandler en hund med dårlige hofter. For eksempel ser vi min hund. Og kører jeg rundt med laseren. Et laserapparat, det er et apparat med en såkaldt fotobiomodulation. Det vil sige, at den påvirker kroppens egne celler til at stimulere et stof, vi kalder ATP, i deres mitokondrier. Det vil sige, at man får en betydelig øget selvhelbredende virkning, og man får en smertestillende virkning. Så det vil sige, at brugen af et laserapparat, det er, at man forstærker kroppens egen helbredende evne i ganske væsentlig grad. Og det er det apparat, der er blevet brugt til. Hvem behandler dyr med det her laserbehandling? Det er klart, at i første omgang, der er det dyrlægen, der stiller diagnosen, og dyrlægen, der laver den første, eventuelt den anden behandling. Derefter bliver det trygt overladt til vores uddannede veterinærsygeplejersker, som foretager genbehandlingerne. Virker det som hokus pokus for klientellet? Nej, det gør det egentlig ikke, når vi fortæller, hvilken succes vi har haft med det. Så er de meget motiveret for det, fordi i mange tilfælde viser det sig, at vi kan reducere brugen af antibiotika, og det er klienterne meget interesserede i. Lige vel som smertestillende behandlinger, som kan have negativ effekt, f.eks. gigtlidelserne, kan have negativ effekt med brugen af langvarige NSAID-produkter på mave-tarmkanalen. Dem kan vi reducere væsentligt ved brugen af laser. Så vi har kun oplevet positivitet fra klientellet.